Godmorgen alle sammen, og velkommen til endnu en vlog. Jeg vloggede ikke i går, fordi at jeg var syg. Jeg var dog i skole, og jeg havde startet vloggen og sådan noget, men jeg lavede jo ikke noget, og jeg magtede ikke at lave noget bare på bloggen, hvis I forstår. Så jeg så Netflix. Atypical, tak til jer, der hjalp. Jeg skrev på Instagram, om der var noget, jeg skulle se. Og jeg er stadig lidt syg i dag. Lidt. Jeg synes bare, det bliver værre. Men jeg tager i skole igen. Dog møder jeg lige 2 timer senere. Og jeg er sådan bare virkelig forkølet og hoster. Og så det er nice. Kanalen er ens læber bare sådan er klamme, fordi at når man er forkølet, og man bare vågner med klamme læber. Og jeg magte det engang. Nu kan det lige vågne lidt op. Okay, vi ses, når jeg er på skolen. Okay, alle sammen. Wow. Jeg er lige noget af løgn. Anyway, jeg har lige fået fri. Jeg vil egentlig bare komme hjem nu. Jeg kan se, at jeg har fået en pakke fra Chiquelle, som jeg skal med åbne. Så jeg tænker, at jeg kan lave en lille mini try-on haul for jer. Og så skal jeg egentlig bare slappe af i dag. Jeg har det ikke skide godt. Så jeg vil lige køre hjem. Jeg er lige kommet hjem til den her pakke. Nu skal jeg lige holde for. Min adresse. Men den her pakke, som er fra Chiquelle. Vildt lækker, når jeg sådan ikke har det så godt. Så jeg skal lige huske at sige, at det her er reklame. Men jeg tænker, at jeg vil åbne den her pakke. Den er lidt større, end jeg troede. Og så vise det til jer og prøve det på. Jeg har bestilt en masse sådan efterårs tøj. Eller en masse. Jeg tror, der er 6 ting her i, så jeg ved ikke lige, hvorfor det fylder så meget. Men det er nok, fordi det er sådan nogle sweatre. Så jeg åbner pakken. Okay, jeg sætter mig lige her. Er det fint nok? Undskyld, jeg ikke lyder sådan vildt excited, men det er altså bare fordi, I ved, jeg er lidt syg. Hvorfor skal den være lukket så godt? Lad os se. Første ting. Hvorfor fylder det så meget? Det ved jeg ikke, hvad. Men jeg ved da, hvad jeg har bestilt. No! Okay, det havde jeg. Okay, den havde jeg lige hurtigt glemt. Det er en... Silke morgenkåbe, som jeg vil have i vildt lang tid, men jeg har bare aldrig vil bruge penge på det. Jeg havde at bruge penge på nattøj og sådan noget. Men ej, hvor lækkert. Det har jeg glemt. Det er et par shorts, som jeg tror, der er ret nice. Der er faktisk 24 grader udenfor lige nu af en eller anden grund. Det er vildt mærkeligt. Men vildt lækkert. Så et par shorts, der ser sådan her ud. Jeg ved ikke, om man kan åbne dem. Okay, jo, det er rigtig knapper. Du kan åbne op hele vejen siden, hvis det var noget, du havde lyst til. De så bare sådan her. Jeg synes, de er lidt cool. Kan man nok mest bare bruge dem herhjemme. Eller til næste sommer. Lidt ligesom de der bukser, jeg lægger med. Så er der et par bukser. Som jeg håber, der passer. Hvis de passer, så kunne de være vildt lækre i hvert fald. I hvert tilfælde. I kender dem nok godt. Det er bare, de ser lidt meget korte ud. Jeg prøver lige det hele på bagefter, så I kan se det. Jeg har købt det her i 36. Eller de her bukser i 36. Jeg lige kom lige derom. Så er der en mega lækker sweater i farver. Og hvis I kender mig, så køber jeg aldrig noget i farver. Men jeg synes, den her er så vildt lækker ud. Og passer rigtig godt hertil. Så sådan her, den er sådan høj i halsen, så bukker man selvfølgelig ned. Og så er den bare mega nice orange farve og sådan lidt kort i det. Wow, den ser vildt orange ud på kameraet, men jeg synes, den kunne være vildt nice. Måske. Nu er det så bare lige varmt udenfor, så jeg kan ikke lige bruge det endnu. Prøv at se, hvor efterårsagtigt det ser ud. Okay, endnu en efterårsting. Den er cute. I sådan en grøn og smikke efterårsfarve. Den tror jeg faktisk, jeg bliver vildt glad for. Den er vildt blød. Jeg tror, det er sådan one size, de her. Striktrøje. Ja, de one size. Sidste, det er også en striktrøje i mange farver. Men jeg synes, den var cute. Og den har også en høj hals, ligesom den anden. Måske er det sådan det samme. Jeg tror, det er den samme model, så den har bare flere farver. Okay, først har vi denne her meget farverige sweater. Jeg ved ikke lige, hvordan jeg skal sætte den her. Jeg synes, den er sådan lidt... Men jeg tænker, det bliver dejligt, når det bliver koldt. Men nej, jeg kan ikke lige finde ud af det her. Fordi hvis jeg også sætter den 2 ned, så ligner jeg også sådan en. Det ved jeg ikke. Det ser mærkeligt ud som en præst. Og hvis jeg tager den helt op. Okay, så er der denne her. Vildt lækker, synes jeg. Den... Okay, ja, det er præcis den samme model, tror jeg. Bare en anden farve, det lader jeg bare ikke lige mærke til. Ej, jeg ser efterårsagtig ud. Okay, den bliver min yndlings, kan jeg allerede sige nu. Det er sådan lige mig. Den elsker jeg. Se, armerne, hvor dejlige de er. Ej.
Er den ikke flot? Lidt lang i ærmerne, men det er cute. Og jeg skal selvfølgelig nok, det glemte jeg lige at sige, jeg skal selvfølgelig nok have links til det hele nede i beskrivelsesboksen, så I kan gå ind og finde jeres eget, hvis det er. Og så kan I også få, jeg har fået en rabatkode, så I kan få 15% på de her lækre efterårssweaters med Fisker 15. Jeg ved ikke lige, om de er mig, må jeg nok lige sige. Jeg filmer lige ind i spejlet lige om lidt. Især ikke lige med den her trøje til, men altså, jeg ved ikke, jeg synes, jeg ligner lidt. Nej, det er ikke lige mig. Tror jeg ikke. Det ved jeg ikke. De ser lidt sådan, no offense, men STX-agtige ud. Det ligner et juletræ. Den tror jeg ikke lige er mig. Det ved jeg ikke. Eller hvad? Altså, jeg er virkelig grøn. Dem har jeg en størrelse 36, det ved jeg ikke, om jeg sagde. Og de passer sådan, som de skal. Og jeg er 1,62 høj. Det er bare lige sådan stilen, tror jeg ikke lige er mig. Jeg kan godt lide sådan heroppe, men I don't know. Åh, det er varmt. Okay, de er lidt store. Eller hvad? Jeg tror, jeg har bestilt min medium. Og jeg skulle vist have haft min small. Kan lige se. Eller hvad? Ja, dem kan jeg ikke. Det ved jeg ikke. Okay, jeg kan lige så godt prøve den der silkekåbe. Jeg tænker bare at have den på resten af dagen, for jeg skal bare ligge og se atypical. Jeg finder også med en eller anden karate. Okay, den er cute. Er den ikke? Den tænker jeg på resten af dagen. Det var alt, jeg havde fået sendt fra Chicale, så jeg linker det hele ned i beskrivelsesboksen, så jeg kan gå ind og kig på det, hvis det er, og så husk koden FISKER15, så kan I få 15% på jeres køb. Nå, jeg skal ud og have noget at drikke. Okay, vi har det her æblemos noget. Så der faktisk overhovedet ikke smager af æblemos, det smager af rabarber, men det smager ret godt. Det ligner vin, det er det ikke på en tirsdag. Se, det er heller ikke sådan æblemos farve. Det er så lidt surt. Okay, jeg laver lige nogle kopnudler. Og så går jeg ind og ser atypical. Der er sådan flere, der har spurgt mig, efter jeg sådan har postet på Instagram, at det var sådan den, jeg valgte at se, om jeg sådan kunne give en tilbagemelding på, hvad jeg synes. Og jeg har set 7 episoder nu allerede, og jeg synes, at sæson 1, og jeg synes faktisk, at den er vildt god. Sådan vildt lige mig med sådan high school og sådan, ja. Jeg tænker egentlig allerede at slutte vloggen for i dag, for jeg ved, at jeg ikke kommer til at lave mere i dag andet end at ligge og se Atypical på Netflix. Så ja, jeg håber, at I kunne lide den her lille vlog. Jeg vil gerne stadig vlogge, selvom jeg ikke har det så godt. Men ja, jeg håber, at I vil den, og så ses I bare i overmorgen i min næste vlog. Hej!